Et medlemskab af Tinqi, det koster 100 citroner om måneden. Og det er jo så de her elektroniske citroner, og dem får man ved at være medlem af New Circle Movement. Og for de 100 citroner om måneden, det svarer til 108 kroner om måneden. Der kan man komme frit hele ugen, så tit man har lyst til, og man kan også booke behandlerrummene, og man kan låne center til sin egen aktivitet, og så sådan i traditionel tankegang, så man siger, hvorfor giver man så meget bare for 108 kroner? Og det er den her, jamen der kommer den her, der kommer noget nyt ind, når den her absurde tilstand kommer ind i det. Altså at det er absurd med de gamle briller, men med de nye briller giver det mening, fordi bare i dag, så var låsen gik i stykker i går aftes. Ikke? Hvad gør vi så? Skriver på Facebook hjælp, låsen går i stykker, og så går der ganske få timer, så bliver låsen lavet. Der er et medlem, som så hen og laver dem. Så der er meget velvillighed i community. Fordi man får så meget for så lidt. Og det hænger økonomisk sammen. Næsten. Det hænger næsten økonomisk sammen. Det er meget tæt på at hænge økonomisk sammen, fordi der er så mange medlemmer. Vi har 680 medlemmer. Det svinger som mellem 720 og 680. I dag er der 680 medlemmer. Og det bliver så organiseret via tinqi.dk.